Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi High Explosives. Hvor den hen? Den er der. Først sammen med Sagi. Og som det er squad, så spiller vi det først lidt duo. Og så kom Bimse med lidt til sidst. Og vi spiller bare games med ham også. Ish. Hvis I har lyst til at støtte mig, så gå ind i itemshoppen og skriv kønne. Som kode hernede. Med tryk her. Og skriv kønne og accept. Og så støtter I mig. Ish. Jeg siger for meget ish. Jeg ved ikke hvorfor, det er blevet en vane. Men nyd videoen. Rainbow. Lige ved det lille hus her, lige der. Går mig af træer. Ja, ji og ji. Jeg ramte 116. Jeg laver... Rigtig gerne på det der. Okay, jeg laver lige et trick her med Kynodus. Yoink. Og så okay, den skyder langsomt. Nå. Halubati. Hvor fanden blev han af? Kratim er klassisk, altså. Ja, det er sådan er det. Altid, hvis det er bot, så tager de sådan evnen til at forsvinde. Sådan... Fokus pokus, så er de sgu bare væk. I den boost. Er det dig, der skyder grenade? Nej, det er bag dig. Ja. Angreb! Den anden. Oh shit, den anden. Jeg har ikke nogen mats. Der er to. Der er... Okay. Der er tre. Åh, fuck, det er sgu også. Jeg er lige glemt. Ja, det er lidt Har de fjernet ziplinen på idiot? Ja. Det er den værste beslutning, de nogensinde har lavet. Ja. Jeg tror, de har fjernet... Og de ikke fjernet... Alle ziplines ud over hernede, hvor det er koldt. Og så op i junglen. Jeg tror, alle de fjernet. What the hell? Eller hvad? Jeg mener ikke, der er nogen ved det normalt grønne område der. Kan jeg rocket ride dig? Det kan du godt prøve. Kom med at køre det. Det her, det skal nok blive rigtig godt. Og du er en tak længere ned, er du ikke? Jo. Au. Damn. Jeg håber ikke, der er fire mand. Nej, men jeg kommer med noget. Okay. Okay. Og hop. Men jeg skal måske lidt længere ned, så du rører nedad. Ja. Det bliver spændende, når du kommer til at spleef den her. Og hvis jeg så bare dør. Det er så meget svært, når du skal nedad, jeg ikke bare kan skyde dig, når du er på det højeste. Ja. Er længere bagved. Okay, jeg satser nu. Yeet! Godt satset! Yes! Åh ja, de er sgu hårde. Ja, de er dernede. Hvor er de henne? Er de bare inde i huset? Det... Eller var det bare mine rockets, der var nede mærke? Ja, det var dine rockets. Nå. Det der forvirrede mig, det var det med, at min egen rocket var selvfølgelig langsommere end mig. Gør det, så kom ind i min boks. Fuck, kom ikke bare sådan der. Oh my god, der var et sted, jeg kunne. Hvordan ramte det af? Han nokker sig selv. Okay. Kom igen, Anonymous. Det er sgu heldigt at blive venner af. Kan lige med ved ikke. Ej, jeg kunne godt have brugt det. Hvordan fanden rammer den der? Jeg ramte en også. Jeg ved ikke, den er min. Jeg blev ramt. Gå lige ned og løbe ham der skjul i hvert fald. Jeg kunne... Hvor sidder jeg ned i kælderen? Det går ud fra. Jeg er ned i kælderen. God mand. Ramte nok den ene og ramte den anden. Død. Noise. Fanden i gang. Jeg ved ikke, om de sad fast sådan noget, måske. Ej, de havde mats, så havde de... Okay, hvad? Jeg ved ikke, hvad de er i gang i. Oh shit, der er ingen på mig. Oh fuck. Oh my god, lyd det der til. Oh fuck. Rammer det der mig. Jeg er to. Ja. Du. Oi. Snit op på ham. Det er kraftigt med voldsomt, det her. Snit op på ham. Ej, han må have... Han er ikke glad at reach på ham der. Jeg håber det for ham. Ja, det har han da. Ellers så gør han da ikke sådan noget der. Åh, okay. Jeg troede lige. Nå, drenge. Den hygger I jer bare med den der. Der ser jeg lige næste zoner herude. Så. Jamen, det ser mig hammerende hyggeligt ud, det der. Der er en, der har en grenade launcher. De andre har grenade launchers. Du tror, der er noget vink af dem. Når holder I med dem, eller hvad der nu plejer at gøre. Der zoomer jeg lige ind. Mm-hmm. Hvad foregår der?
de var alle sammen sammen. Det er oppe bak, folk. De er nede i vandet, lige her. Okay. De får på skibet. It's raining, Nate. Halleluja, it's raining, Nate. Oh yeah. Hvad? Okay. Men det er dem? Det tror jeg. Ej, jeg ramte for helvede. Men jeg er ikke helt sikker. Så godt så det ikke. Jeg så det én gang, og der synes jeg, han pegede nedad. Okay, det der er så umiddelbart bedre. Så skal man bare spamme den. Men den skal... Jeg har slået pege nedad. Ja. Spam. Jeg lov at sidde lige op på top. Da du var inde på parkeringspladsen, jeg havde det måske også. Han? What? Hvordan skadede han mig så meget? Så ikke. Er der hoverboard til det her egentlig? Jeg synes ikke, jeg har set nogen. Jeg tjekkede på spawns der før. Skal jeg det? De glider rundt. Jo, ham der han er derovre, så det er der. Hey. Ej, hvad er det? De skal da være med at være på den der, kan de... Okay, det er egentlig OP, tror jeg, at have sådan en. Ja, bare stå på sådan en. Ja, hop, altså fordi hvis man bare hopper op i luften, og så bare flyver op, så kan de jo ramme en. Og så kan du bare flyve næs ned. Nej, for du var i Instaglide jo. Jamen altså, man kan jo godt bruge våben, mens man er på den. Nej. Nå, hoverboardet. Ja, hoverboardet. Jo. Jeg tror du snakker om den glejser. Glitch. Nej. Glejser for satan da. Nej. Så jeg skal predict, hvor han går hen om 2 sekunder. Det klarer du fint, kan du sige. Det er fuck. Og da. Det er godt, det der sagt. Du klarede lige min challenge for mig. Åh, en anden nok. Han skulle risk ham der. Sådan er det. Han skal ikke redde sin ven. Nope, så er det en mod en mod en. Solen kommer til gengæld til at være så... Må jeg hammer lidt lille. Ja, så det bliver svært at bruge det bort der til sidst. Ja, yeah, det bliver bare et kæmpe spam med Nate. Mm-hmm. Den der er på jorden, han er fugt. Ja. Yeah. Ham der var helt fint, når vi bare kæmper. Det må jeg. Oh. Nøj! Lige skallen! Absolutely snipe! Øj, jeg går godt. Nej, han smadrede mit launchpad! For helvede er det! Det er faktisk rigtig farligt, det jeg har gang i der. Det er pishamrende farligt, der blokker jeg dig lige af, så du ikke kommer til at gøre noget der igen. Helvede er det farligt. Ja, nu har jeg sgu ikke flest ude. Jeg har pickaxet ind her. Nice. For mig også. Der er kun ét bordkøn. Det er det, jeg tænkte. Nej, det skal du. Du er bedre. Nej, det skal du. Det er dig, som er der skal have det der game. Okay. Jeg havde det sidst. Ja, jeg ved det. Oh shit, ring lige ind. Oh my god, han stod bare ventet inden for døren. Ikke det, han gør det, kønne. Oh, jeg har kun den her. Til højre med en RPG. Helt højre. Jeg har kun den der. Oh, du skifter bord, så bruger mit i stedet for. Der er folk lige hernede på mig. Det har jeg på, ja. Det virker også. Jo, han er også et bort. Han er et bort. Han er da krat i med smart, han er. Ja. Der er en, der er helt imod. Jeg er nok en, og jeg bliver også ramt. Jeg ved ikke lige, hvem. Helt op på bange, deroppe. Han er kramt med armere. Der er lige en mini. Jeg ved, hvad de andre er nokket. Vish. Mit våben gider ikke skyde nogen gange. Jeg kan ikke reload. Jeg kan ikke reload, jeg kan ikke skyde, jeg kan ikke... Jeg ramte en. Hvad? Sådan. Jeg føler mig simpelthen handicappet, den kamp her. Er der en fisk på et hårdbord nu også? Nej, ikke en af dem. De er farlige. Ej, jeg blev ramt dem. Go away. Prøv at komme væk. Jeg kan ikke komme væk, jeg er langsom. Ja, fuck. Jeg prøver at spænde lidt næse ned på dem. Jeg fik en. Nice. Altså kæmpe meta det her, men ja. Har du ingen board, så er du en loser. Ja. Og med han prøver at gå op, skal han lige da være med. Yep, det var noget andet, der sagde nej til. What? Okay, man kan ramme sig selv. Nej, man kan ramme sig selv på boardet. I luften. Okay, det er jo nok ikke. Ja. Og så bliver jeg... I der sniper dig. Nej, du var... What? Lina kom op. Jeg er fanget på den her gejser. Oh shit. Oh shit. Hey, ven, hvordan er du død?
Jeg har ikke lyst til at dø. Okay, safe lies, det er også... Okay, pas på. What? Jeg har ikke lyst. Det kan det, det. Don't do it. Hvordan har jeg ikke fået det nu? Har du ramt ham to? Jeg har ikke haft lyst, kønne. Ikke dig, altså ham der. Jeg fik ham der. Okay, jeg ved... Nej, jeg kan ikke bygge det! Oh my god, så tager den væggen en længere fremme. Jeg havde ikke noget by- Men jeg havde redeploy, havde ikke det? Jo. Nej, jeg skulle redeploye. Hvor er den hen? Kan ikke være her sted? Nej, den er lige over. Lige over. Jeg går lige ud i vandet. Og en lige ved siden af mig, nemlig. Ja, kan jeg så klinge os efter det. Det var en næste. Nå, nice. Ude ved båden her, nord. Ude i sådan en lille... Hvad båd, helvede? Jeg skal ikke tage den kanon, der er den fyrer sig væk. Stop ham. Stop den lille kanon. Ja, han er ramt. Han død. Inden han launcher sig igen. Endnu i han krat i mig ikke. Og der er også et bord herude. Der er to. Der, når spawner det, eller altså, er nogen, der har bordet det. Altså den måde, det står på. Jamen det her, det, det er ikke, der har taget det, det her. Ja, det andet der, det ligner det der, at det er spawnet. Er nogen bag os? Nord. Okay. Åh, jeg er glad for, at jeg lige kunne nå at komme op i luften der. En fisk på et bord. Helvede, fuck, jeg røg. Kom tilbage, fiske, mand. Ja, jeg røg lidt. For kan du være igen? Jeg skal lige se, om ham der anden bliver føstet. Jeg røg mit bord, what? No! Kunne. You hate to see it. Jeg kom. Du kan ikke se. Hey. Hvad fanden mit bord? Lige ved ham der, så man har noget liv, og det har han. Oh fuck, du bagfra, okay. What? Det var fisken! Han springer selv op på bordet. Det blev jeg også nødt til at gøre på mig selv. Nej, det er sjovt. lol. Det er første gang, hende der instinkt er, ikke? Jo, men ham der, det var ham, der fik, hvis du købte et grafikkort. Get absolutely scammed. Nu er det sjovt. Rip. Det er lidt rip. Ej, hvor håber jeg, at Kofils Galaxy kommer i shoppen. Eller hvad er bimse? Fuck! Ej, han er messed up, vel? Hva? Nej. Nej. Men vi kan ikke... Vi kan ikke unmade det. Lige party. Nå ja. Jeg var fucking hurtig, altså. Godt. Det fuck boy. Jamen, så er der ingen grund til at købe... grafikkort med. Nej. Genskamed. Ej, det er så uheldigt. Jeg har ham herovre. Bare ikke nogen, der har dum. Et kill. Ej, det er sådan, ham der lå væk herude, kunne han ikke dum. Det er helt sikkert. Kom her. Hvorhen? Ham herude. Hjælp! De tre mand med RPGs! Jeg fik dem. Nej, det er ikke dem, du skal løbe ind til, Bimse. Her er mange. Der er en default body herude. Hvor fanger jeg sgu ikke ham der? Eller gør jeg? Ej, jeg får lov til at løbe. Sådan er det. Jo, jeg lander på den igen. Hvor fanden er en trap her? Hvorfor dør du en trap, kønne? Fordi... Kig dig nu for, man kan aldrig have dig med nogen steder. Nej, det kan man. What the... Man kan jo ikke have dig med i byen, altså. Ikke ja. Jeg er død, den Men hvad? Den røg igennem min vild. Stop den lille king. Inden han føler. Stop, Bimse. Det var muligvis mig, der kom til at ramte os, Bimse. Nå. Okay. Jeg undrer mig lidt over, hvor min vild pløj. Ja. Jeg skudde en rocket, så begyndte du at bygge helt meget, og så smadrede den. Så ligesom. Jeg er fan. Ja. Jeg fløj ind i ham. Han har ramt 100 af dem der. Oh shit, jeg blev ramt lidt. Jeg blev predicted. Hvor satan da. Der er en gamer inde i huset. Nej, det er oppe på bakken. Der er en af dem. Der er en af dem, der bare er nakket. De er alle døde her. Der er en ramt. Den ene er nok. Se, du kan snakke ud af den lige her. Jeg kan ikke komme med dig. To nok. Tre nok. Jeg nokker lige mig selv her også, bare roligt. Det er også sådan, at sammen på bakken først. Hvad får du ham? Jeg nakker mig selv. Hvad helvede der kønne? Ja, jeg kan ikke gå og nakke dig selv. Jeg gik over lige ind og nakke mig selv. Du.
Der er også 12 slaps, hvis det er. Ja, ja, han er derinde. Nej, han er ikke her. Jo, han er. Er han det? What the heck? Han, det synes jeg. Det er jo René, der lige løber lige der. Hey, dansk René. Hop, kønne. Jeg prøver at interfere dem. Ja, tag mig på bordet. Rock and ride mig. To the infinity and beyond. Ui, okay, hvor meget damage havde I til players? Ikke om meget, tror jeg. 2.000. 1.000. Jeg har kun 1.100. Hjælp for dig. Okay. Ja. Ja, skyder det den over, der er en, der gik forbi jer, ikke? Ja. Den over det røde. Fordi det væk er også. Nej! Jeg no, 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 red ham! Red ham! Kæft, en Henning! Henning? For helvede, Henning! Jeg er ret overbevist for mig, altså. Ej, kød. Kommer også en grenade-watch op, ikke? Han døde. Jamen, han fik. Ikke mere savage Henning. Fuck.